Digiforløbet er et forløb, der hjælper læreren til at hive bevægelse med ind i timerne. Laura. Og gør det på en anderledes og nytænkende måde. Ham her, han hedder Digi. Og han er vores ven, når vi snakker om håndbold. Det var sjovt at lave Digi i stedet for at lave sådan et normalt skolearbejde. Prøv ikke lige sådan herfra, mens I kan stoppe med sådan der. Her på Kaptajn Jonsens Skole har vi jo budt det her forløb velkommen. Det har været utrolig godt at se ungerne både bruge det i skolegården, men også få det her, hvad skal man sige, idræt ind i klasselokalet. Kender nok med Digi-forløbet er et nemt forløb, som læreren kan tage ind i dansk og matematik og bevægelsestimerne. Klassen får en sjov og anderledes undervisning. Det var sjovt at spille håndbold, synes jeg, fordi at vi skulle være sådan sammen i hold. Håndboldspillet kan rigtig mange ting. Der er samarbejde, der er team spirit, og det prøver vi at tage med ind i klasselokalet. Lærerne får nogle glade elever, som er aktive i timerne, og de får pulsen op, og de får bevæget sig rigtig meget. Jeg kan på det varmeste anbefale det her DGI-forløb, for jeg har oplevet en klasse gå hjem med smil på læben og en lyst til at dyrke mere idræt.